Anders. Jeg hedder Tjek. Vi står bag podcasten Kongerækken. Vi er i gang med en kampagne for at rejse midler til Kongerækken Appendix 10 ekstra afsnit med andre nedslag i Danmarks historie. Og i vores indsamling, der er vi faktisk nået så langt, at vi er oppe på 40% af de penge, vi gerne vil have, med 50.000 kroner. Og det er vi selvfølgelig rigtig glade for. Hvis du har lyst til, at det her projekt skal blive til noget, så håber vi meget, at du vil hjælpe os med at komme i mål med de 50.000. Vi har fået en del forslag til, hvad folk gerne vil høre udsendelser om. Det er blandt andet vejen til kvinders valgret, De danske kolonier og Vestindiens overdragelse til USA i 1917. ja, og en masse andre forslag. Hvis du gerne vil hjælpe det her projekt på vej og sørge for, at det kan blive realiseret, så gå ind på penlist.dk og tryk på den grønne støtknap. Hvis vi ikke når de 50.000 kroner, så får du pengene igen. Men vi håber selvfølgelig meget, at det ikke bliver aktuelt, og vi kan lave de her 10 ekstra afsnit om Danmarks historie.